Løj, jeg vil vise, hvordan man laver en klassenotesbog, som man kan dele med sine elever. Man starter med at gå i en browser, og så skriver man portal.office.com, og så logger man på sin Office 365, og jeg er logget ind. Her kan man så se de klassenotesbøger, man allerede har oprettet, og man har mulighed for at oprette en ny klassenotesbog. Man klikker her, og så er der en række trin, man skal igennem for at oprette notesbogen. Det første, man skal skrive, det er, at man skal navngive den. Test angive tysk, og så trykker man næste. Man kan se herovre, der er de her trin, man skal igennem. Så får man, når man opretter en klassenotesbog, så får man et samarbejdsområde, hvor eleverne og læreren kan skrive og kommunikere alle sammen på en gang. Man får et indholdsbibliotek, hvor man som lærer kan skrive, men eleverne ikke kan skrive. Og så får hver elev en klassenotesbog, som man som lærer har adgang til, men eleverne kan ikke se hinandens. Så har man mulighed for at tilføje endnu en lærer. Det springer vi bare lige over. Og så har man mulighed for at tilføje eleverne. Og der skriver man bare, fordi alle vores elever er allerede inde. Vi ser dem. Nogle af eleverne kunne ikke genkaldes. Vi siger bare, at jeg har tilføjet nogle elever. Så spørger den så om, at om den på forhånd skal lave nogle afsnit, og det vil jeg anbefale, at man ikke gør, fordi at de kan ikke slettes igen. Og man kan altid oprette nogen, når man har i sin notesbog, så jeg fjerner dem altid. Og så kan man sige, er det her rigtigt, se det her ud på den rigtige måde. Bekræft den visuelle forhåndsvisning. Ja, det ser fint nok ud. Der er samarbejdsområdet, der er et indholdsbibliotek, og så får hver elev et område. Og så trykker man opret. Jeg vil lige vise, hvordan sådan en klassenotesbog ser ud. Man har et indholdsbibliotek, hvor at man som lærer kan skrive, og har man mulighed for at skrive, hvad der skal ske de forskellige dage, eller ja, hvilke opgaver eller aktiviteter eleverne har. Og så er der et samarbejdsområde, hvor alle eleverne kan skrive samtidig med, at man som lærer kan skrive, og så hver elev har så et område, hvor de kan skrive nogle forskellige ting, men hvor de kan se hinandens. Det var alt. Ses.